Vi er simpelthen nået til det sidste spørgsmål. Det kommer fra Cecilie, som skriver. Jeg har fundet verdens bedste kæreste. Jeg har en 4-årig søn fra et andet forhold, og han har en 2-årig søn med en anden kvinde. Jeg har det godt med hende, men problemet ligger i, at mine svigerforældre har kontakt med hende hele tiden. De bliver inviteret til hendes fødselsdag, er tit hos hende og hjælper hende med ting. Det er så frygteligt at stå her som ny kæreste, og hun stadig er der i baggrunden. Jeg har fået nok, kan jeg mærke. Og jeg går nu med tanken om at droppe at se mine svigerforældre, før hun er ude af deres liv. Nej. Hvordan håndterer jeg denne situation? Jeg bliver rasende. Hvad er det for en uartig møgeunge? Jamen, er det ikke fair at føle sig... Altså, hvad er det, hun føler, tænker I? Jo. Det er jo jalousi. Det er jo jalousi. Det er da totalt jalousi. Jeg vil også have det. Så hvad så, hvis hende den anden så kommer og sagde, jeg kan godt forstå det, nu er det dine svigerforældre. Hej, hej, så ses vi bare ikke mere. Ja. Hun har vidst det fra starten, ikke? Og det der, de er jo så bedsteforældre til barnet. Det er jo det. Så undskyld. Ja, også barnet. Der er lige noget med, at børnene først, sådan tænker jeg. Det er, ja, altså, at hun ikke ligesom ser, at det her, det er for barnet. Barnet må jo elske at se sin, det må så blive farmor og farfar, ikke? Ja, svigerforældre. Det er jo hendes nye kærestes forældre, så det er jo barnets farmor og farfar. Ja. Selvfølgelig skal man ikke fratage bedsteforældre. Man kan sige, problemet her er jo, at, nå nej, fordi moren er jo selvfølgelig stadig den samme. Jeg skal lige få hele parten til at hænge sammen. Ja. Men det er jo moren jo selvfølgelig til barnet. Det, den er, jeg kan godt forstå, man må godt være jaloux. Man må godt føle sig barnet må gerne se sine bedsteforældre. Men det er mere den her ekskæreste. Men ikke, at det tit er i forbindelse med barnet, tænker jeg. Nej, men det er sådan noget med, at svigerforældrene jo er tit der også og hjælper hende og hjælper til børnefødselsdag. Ja, børnefødselsdag. Ja, børnefødselsdagen, det er jo bedst. Nej, til hendes fødselsdag. Til hendes fødselsdag har det også været. Men det er jo klart, der er barnet jo nok også så. Ja, og det må også være forholdsvis. Er det normalt? Men det er også lidt nyt, de der stadigvæk, fordi hvis barnet er maks 2 år, så, og nu ved jeg ikke, hvor længe de har været sammen, men så lad os sige, at de har været sammen et års tid. Var den anden 4, den store? Den er 4, og så 2 er pigen, ikke? Ja. Så er der også gået, så er der ikke så lang tid imellem. Men jeg tænker sådan, vil du, altså, får du besøg af din eksmands forældre? Jamen altså, igen, jeg er også et virkelig dårligt eksempel. Altså, nu har jeg jo 2 eksmænd, og vi holder alle sammen jul sammen, og vi ses stadig, jeg ser stadig min eks-svigerfar, og altså, jeg er meget rummelig på den konto, og så kan man sige også modsat. Det, der er heldigt, det er jo også, og det er tit det, når der kommer en anden kvinde, jeg har lagt mærke til, at det er der begynder at ske uro. Det har jeg nemlig ikke, altså, der er ikke kommet nye kvinder ind efter mig. Nej. Men hvad hedder det? Så den kan jeg godt mærke, at der har været. Og så snart der kommer en anden kvindehånd på, når det drejer sig om børn og svigerforældre, man føler jo en vis ejerskab. Det, der er her, det er, at hun møder jo en mand, hvor hun er klar over, at der er et andet barn. Hun har selv et barn. Selvfølgelig er der en fortid, og det kan jo være, at de her svigerforældre ser moren til deres barnebarn som familie. Og de har ikke lyst til at opgive hende. Og så kan det jo være, at hun har en lidt brutal, hostile måde over for de her svigerforældre, og hun hele tiden er på vagt, så hun faktisk måske ikke fremstår så likeable over for de her nye svigerforældre. Fordi at hun hele tiden er på vagt, og hun hele tiden er jaloux, og hun har fået nok, kunne jeg forstå. Mm-hmm. Ikke? Der kommer hun også lidt sådan en ting. Jeg har da prøvet den i starten, da jeg var gået fra min søns far for mange år tilbage i tiden. Og hvor jeg fik ringet op, jeg havde været afsted på en ferie, jeg ringer så for at sige, nu er jeg tilbage. Det var den første ferie, jeg var afsted på uden min søn, som var 6 år, tror jeg, har jeg været på det tidspunkt. Måske 7. Og så ringer jeg til hans far, som så havde besøg af min far og hans kone. Og sådan, gud, er de der? Er de hos jer? Ja, jamen det er de engang imellem. Og der blev jeg faktisk lidt undrende, hvor jeg tænkte, gud, hvor underligt egentlig. Fanden laver de der? Men de var hos min eksmand, som jo så var sammen med min søn. Men de havde også været der, når han ikke var der. Men var der en ny kvinde involveret? Nej, han er så heller ikke, efter alle de år. Jamen, hvad er du så jaloux over? Fordi... Jeg var ikke jaloux, jeg synes bare, det var mærkeligt. Det føltes mærkeligt. Jo. Så jeg forstår godt, hun synes, det er underligt, hvis at de stadigvæk sammen. Jeg synes også, det var, og jeg var jo moren. Altså, jeg synes, der var noget lidt underligt. Hun er endda et skridt længere ude. Mm. Altså, jeg synes ikke, hun kan blande sig i det. Altså, selvfølgelig, det er naturligt, synes jeg, at de ses. Jeg vil også. Nu har jeg overhovedet ingen plan om at gå fra min mand, men jeg er jo rigtig tæt på hans familie. Så hvis vi ikke var sammen, så er det jo stadig min børns familie. Det er det. Og det er dine børns bedsteforældre. Det er det jo. Vil du så ses med en privat, uden... Det kunne jeg godt finde på, tror jeg. Altså, jeg kan ikke sætte mig helt ind i situationen, fordi at jeg håber ikke lige det scenarie, jeg kommer i. Men nej,
jeg synes ikke, at, at man kan tillade sig. Og, Men det handler om nogle grænser her, ikke? Ja. Men over for hvem? Hun kan jo ikke bestemme, hvem to Nej, voksne mennesker skal sige. Nej, det kan hun simpelthen ikke. Så det, er meget, det føles underligt for hende. Jeg forstår men godt, det kan være federe, det ikke eksisterer. Ja. Men det gør det. Hun er sammen med en mand, der har et barn fra tidligere forhold. Mm. Og der er en mor involveret også. Og de ses altså så stadigvæk, og de har haft et liv sammen, og de er glade for hinanden. Ellers må man finde en mand med en helt ren tavle ja. På 17 år. Ja. 15. Altså, som aldrig har prøvet noget. Præcis. Men, altså, vi må acceptere den bagage, der nu engang er med, og det må vi acceptere med det, der er inklusiv svigerforældre. Jeg tror faktisk, hun skal være glad. Jeg tror, hun skal føle, at det er dejligt. Det er et vidne om nogle dejlige mennesker, der har lyst til at have nogle gode relationer til de mennesker, de har haft en historie med. Det tror jeg. Føler hun, det kan jo være, hun føler, at der går noget fra hende og hendes barn. Ja. Jamen, det føler hun, tror jeg. Altså, det lyder det lidt som i mellem linjerne på en eller anden måde også. Hun har også en søn. Ja. Men det kan også være, at hun et eller andet sted føler, at hendes kæreste og hans ekskone, der, at deres relation bliver ved med at være så stærk. Og det er jo nok der, hun måske også føler en jalousi. Ja. Hvad laver hans forældre hos hende stadig? De skal se mig. Det skal være mig, der kommer først. Det kan jeg. Det er fordi, hun ønsker, hun var den. Og det er hun så ikke endnu. Nej. Det kan hun så bygge op lige så stille og roligt. Det tager tid. Det ved alle. Det tager tid at bygge en relation. Men altså, hendes barn er jo ikke... svigerforældrenes. Altså, det er jo det, der... altså, de føler jo selvfølgelig en connection fra moren til deres barnebarn. Ved du hvad, jeg tror, det hun skal finde ud af her, det er, hvad er det præcis, jeg synes, jeg mangler? Når jeg ser det der going on der, er det så fordi, at jeg mangler det samme? Skulle jeg til at tage fat i mine forældre mere, end jeg gør? Sådan så jeg får bygget en relation til mine egne forældre, der kan fylde mig op på samme måde, som det, jeg ser, der foregår. Eller også er det, fordi hun måske ikke selv har den relation til hendes eksmands forældre. Måske. Som hun måske også kunne savne. Men lad os nu, hvis vi prøver sådan at vende den lidt om, eller lave den lidt anderledes, hvis der nu ikke var nogle børn involveret, hvis vil, det ikke så, var. Ja, vil det så være underligt, hvis ens nye kærestes ekskone blev ved med at få besøg af hans forældre? Vil hun så overhovedet vide noget om det, tænker jeg så? Hun ved vel ikke, hvad de går og foretager sig? Så måske jamen, det finder man vel ud af, hvis man nu finder ud af det. Det må da være lidt. Altså børn... Der er slet ikke noget i det her, som I finder en lille smule... Jo, men det er nok bare, det er det, man kan ikke bestemme, kan være... hvem man skal se. Nej, lige præcis. Altså, kan man kan jo heller ikke bestemme med sine veninder, om de skal være veninder og skal se, selvom man ikke er en del af det. Men det er rigtigt, men i virkeligheden, fordi Esme siger jo noget rigtigt her. Ja, er vi så pæne, er vi så pæne mennesker, så vi siger, ja, det er alt sammen okay. Jeg tror, får vi ikke lidt den, for jeg fik lidt den følelse dengang, hvor jeg synes, jeg kunne bare huske, det var bare en lille anmærkning. Det var ikke noget, hvad jeg vil sige, det må I ikke, og det gør mig sur, det gør mig ked af det. Du kunne bare mærke. Jeg kunne det var bare lidt speciel følelse. Jeg kunne mærke den speciel følelse, så jeg underkender ikke, at hun føler det, hun føler, for det gør hun jo. Mm. Så derfor er der noget i det, jeg tror bare, hun skal bare ikke begynde at blande sig, for det gør det altså ikke godt. Jeg tror, nej, hun skal i hvert fald ikke begynde at droppe at se mine svigerforældre, før hun er ude af deres liv. Og det, hun siger, hun har fået nok. Hun er nødt til at finde ud af, hvad er det, jeg selv godt kunne tænke mig at have i stedet for. Ja. Men du har ret. Børnene er jo lidt mere limen i det. Altså, jeg vil nok synes, det var endnu mere mærkeligt. Altså, kan de ikke slippe det? Altså, de er ikke kærester mere. De har ikke noget. Life goes on. Så vil jeg bedre kunne forstå det. Men jeg kan ikke rigtig forstå, når der er børn. Og hun endda selv. Jeg forstår, hvis hun ikke havde børn og ikke kendte moderfølelsen. Men hun er jo selv mor og burde kunne forstå det. Ja. Så det gode råd, vi sender afsted til Cecilie, er? Det er, at hun er nødt til at blande sig udenom det. Ja. Og acceptere det. Ja. Og så må hun finde ud af, hvor hun selv kan blive fyldt op på det område, for der er et eller andet sted, hun mangler noget selv. Det blev de sidste ord.